Det her, det er min historie om børneledegigt. Mit navn er Laurits, jeg er 16 år gammel, og jeg lider af børneledegigt. Der arbejder det med børneledegigt. Man kan ikke se det på mig, men jeg kan huske, da jeg cirka gik i 6. klasse, der havde jeg rigtig ondt i ryggen, når jeg sad på de stole, som alle de andre sad på i klassen, så jeg fik derfor en speciel stol, og det havde jeg det rigtig dårligt med, fordi at jeg ville selvfølgelig sidde på dem, som de andre sad på, fordi så skilte jeg mig ikke ud. Børneledegigten gør, at der er nogle ting, jeg ikke så godt kan i forhold til så mange andre. Jeg kan ikke så godt løbe og spille fodbold og sådan noget, fordi så får jeg rigtig ondt i mine knæ og hofter. Og det var egentlig også derfor, at jeg valgte fodbolden fra cirka, da jeg var 12-13 år. Men efter jeg blev konfirmeret, så gik jeg ud og købte en racercykel for nærmest alle mine konfirmationspenge, og så begyndte jeg at cykle med min far, som har cyklet nærmest hele hans liv, og efter et par måneder, så blev jeg meldt ind i en cykelklub. I dag der cykler jeg så på et højt niveau. Jeg cykler junior U19, som det hedder, og jeg er lige blevet optaget på et dansk juniorteam, som hedder Cycling Elite Copenhagen. Vi støtter op om hinanden og kører for hinanden. Cyklingen gør selvfølgelig, at jeg bliver lidt mere træt end mange af de andre, men det gør mig egentlig bare mere motiveret, og jeg kan også se på mine resultater, at jeg bliver bedre nærmest for hvert løb. Alt er et spørgsmål om tid, så få det bedste ud af din. Jeg kan ikke ændre på min situation, men jeg kan gøre alt, hvad der står i min magt for at stadig opnå mine drømme og mine mål.